Hej. I den her video kommer vi lige til at gennemgå et problem, som jeg har oplevet folk have før. Og det er, at de kommer hjem fra en skydning og siger: nej, alle mine billeder er undereksponeret. Hvad har jeg gjort galt? Jeg har sat min exposure evaluation korrekt. Jeg har gjort alt rigtigt. Det er kameraet, der har dummet sig på mine vegne. Det sker. Grib en kop kaffe, og så lad os prøve at dykke lidt ind i det. Jeg har lige loadet nogle billeder op her, som jeg lige akkurat har skudt. Og hvis vi ser her, så er der kæmpe forskel på JPEGs og RAWs, som det ser ud i de første. Og i de sidste, der ser det ens ud. Ganske spændende. Hvordan kan det være? Det, som der typisk er sket, det er, at vores kære fotografer har været ude og filme. I den forbindelse har de slået picture profile et eller andet til, for at få optagelserne i S-Log. Og de settings er på mystisk vis kommet med over i deres still settings. Så hvis du har en kunde, som oplever det her, er det første, jeg vil gøre, gå ind i Exposure and Color i menuen, hop ned i Color and Tone, gå ind i Picture Profile og se, om den er slået til. Hvis den er slået til, så er det højst sandsynligt derfor. Så slår du den fra, og så gør du dem en stor tjeneste ved at hoppe ind i menuen en gang til. Så hopper du ned i Setup, ned i Operation Customize, og herinde sørger du for, at der er et flueben i Picture Profile. Det vil gøre, at hvis du slår Picture Profile på video, kommer det ikke mere over i stills. Og lad os nu sige, at fotografen skyder Aperture Priority eller Shutter Priority, så vil Metering Mode fungere efter det clean billede, og ikke efter, lad os sige, S-Log. På den måde sørger vi for, at det, som der er vores thumbnail, vores JPEG og vores RAW, ser fuldstændig ens ud, i stedet for at være to fuldstændig forskellige billeder. Det er som regel den fejl, jeg oplever, at folk laver, når de lige pludselig ringer og er helt: nej, jeg er undereksponeret, alt ser forkert ud, hvad skal jeg gøre? Så det 9 ud af 10 gange, så er det det her, der er sket. Så nu er I også bedre rustet til at kunne hjælpe vores kære kunder med den slags problemer.